Velkommen til en dråbe visdom, når Gud mærker dig. Kan ikke engang djævlen røre dig med mindre. Det er for at beskytte investeringen hans. Lad det synke ind. Du har hørt om livvagter. Men har du nogen gang været så åndelig farlig, at selv helvede måtte trække sig? Lyt nøje. De fleste aner ikke, hvad det egentlig vil sige at blive valgt. De tror, det handler om gunst, mirakler og gode vibber. Men her er den rå sandheden. De fortæller dig ikke, at det at blive valgt betyder at blive en vandrende selvmodsigelse. Du bliver angrebet, hatet, misundet, men alligevel guddommeligt beskyttet på måder, som ikke engang giver mening. Her er et vildt faktum. Studier inden neurovidenskab viser, at overlevende efter dybe traumer ofte udvikler øget intuition og modstandskraft. Tænk dig nu at kombinere det med åndelig salvelse. Det er ikke bare overlevelse. Det er guddommelig mutation. Og det er dig, den udvalgte. Du var ikke bare dækket af Gud. Du var så sat til side, at livet dit bare et åndeligt, ikke rør tegn. Folk prøvede at knække dig, men himlen havde alarmer. Dæmoner prøvede at nærme sig, men selv de blev nervøse. Du blev så opslugt af guddommelig hensigt, at selv djævlen måtte sige, ja, ikke denne. Berør dem kan få mig sparket. Men her er tvisten. Når sitter de samme menneskene, som prøvede at ødelægge dig de andre, klamrer sig til brystet, som om de var ofrene. De grotter i gruppechatter, forfølger gløden din, som om den skylder dem en afslutning, og lurer på, hvordan nogen de troede de begravede endte op med at genopstå med modtagelser, modstandskraft og udstråling. Så hold dig fast, for det du skal høre er ikke bare en besked. Det er en åbenbaring. Et åndeligt mikrofonfald om, hvorfor salvelsen din ikke bare har forvirret fiendene dine, men rystet selve mørkets hierarki. Lad os komme ind på det. Nummer 1. Salvelsen din var så autentisk, at selv fienden måtte underkaste sig. Salvelsen din var ikke højlydt, men den var dødelig for alt falskt rundt dig. Du trængte ikke at optræde, kungøre eller vise dig frem. Bare din tilstedeværelse gjorde ånder urolige, og ikke bare mennesker. Vi snakker om kræfter, energier og riger, som de fleste ikke engang anerkender eksisterer. Så virkelig er kaldet dit. Du blev født med en så høj åndelig spænding, at selv mørket måtte dobbelttjekke, før det gjorde et greb mod dig. Nogle mennesker blev angrebet, revet i stykker og taget fuldstændig ud. Men når det gjaldt dig, var det en mærkelig forsinkelse. Ting ville komme nære på, men aldrig slå til. Komplotter ville dannes, men falde fra hverandre midt i luften. Folk ville prøve at forbande dig og ende op med at forbande sig selv. Det er ikke flaks. Det er guddommelig jurisdiktion. Selv fienden måtte trække sig tilbage og sige, vi kan ikke røre denne hensynsløst, fordi at tulle med dig var at bryde himmels protokol. Det findes visse mennesker, som himmelen beskytter som kongelige. Du er en af dem. Og det vildeste, du vidste ikke engang, hvor høj rang du var. Du prøvede bare at overleve. Du prøvede bare at blive frisk, prøvede at være normal. I mellemtiden holdt helvede krisemøder og lurte på, hvorfor du fortsat stod. Fienden jobber smartere, end folk giver æren for. Han kaster ikke bort ressourcer på kamper, han ved, han ikke kan vinde. Så med dig prøvede han subtile rørter gennem mennesker, svig, manipulation, forvirring. Men selv da ville noget altid blokere den fulde effekten. Det noget var din salvelse. Det handlede ikke om, at du var perfekt. Det handlede om, at du var valgt. Og fordi du var valgt, anerkendte den åndelige sfæren dig som uden for rækkevidde. Livet dit var ikke præget af traumer, ikke af fiasko, men af Gud selv. Og nå er fienden tvunget til at læne sig tilbage og se dig gløde. Se dig rejse dig. Se dig vandre i fuld autoritet, fordi han ikke kunne røre dig. Så nå, som alle andre, ser han dig blive ustoppelig. Nummer 2. De angrede ikke bare på, at de mistede dig. De angrede på, at de nogle gang mishandlede helligt territorium. De troede, de bare havde at gøre med en vanlig person, nogen de kunne ligge med, forkaste eller manipulere, når det passede dem. Men det de ikke skyndte var, at de mishandlede noget helligt. Du var ikke bare en anden ven, partner eller familiemedlem. Du var guddommelig tilgang, en vandrende forbindelse til noget,
helbredelse og ophøjelse. Gud placerede dig i livene deres som en livline. Men i stedet for at anerkende det, hånede de det. De viste mangel på respekt for det. Og nu er angeren dybere end at miste dig. Det er den langsomme, smertefulde erkendelsen af, at de fornærmede noget mye større end dig. Folk ved ikke altid, hvad de gør, før det er for sent. De troede, de spillede spil med hjertet dit, men de spillede faktisk russisk roulette med et åndeligt opdrag. Det findes visse mennesker i livet, som kommer med advarselsetiketter ret fra himlen, håndteret med ærbødighed. Du var en af disse menneskene. Du kom ikke til dem af en tilfældighed. Du blev sendt strategisk, guddommelig og målrettet. Men fordi du ikke kom i en fancy pakke, kunne de ikke genkende kraften, du bar. De viste mangel på respekt for velsignelsen, fordi den ikke så ud som den, de forventede. Nå spiser angeren dem levende. Ikke bare fordi du er borte, men fordi livet deres ikke har været det samme siden. Gunsten, som fulgte dem, da de var knyttet til dig, er borte. Freden, de havde i din nærvær, er forstyrret. Den åndelige beskyttelsen, de aldrig forstod, at du gav dem, er fjernet. Og alt, som er igen, er mindet om nogen, som var himmeldømt. Og realiteten, at de behandlede dig, som om du var indgangsbrug. De troede, de kunne gå sin vej og opgradere, men i stedet nedgraderede de hele livet sit ved, kutte, en forbindelse til guddommelig orden. Du var ikke bare en person. Du var et øjeblik af guddommelig samordning. Og de mistede dig ikke bare. De mistede gunsten, som fulgte med dig. Det er den typen anger, som ikke forsvinder. Det er den typen tab, som rammer hardere etter, at du er borte. Nummer 3. Kaldet dit var så tydeligt, at helvede bestemte, at du var mere nyttig urørt. Du var en slægt trussel mod helvedes agenda, at djævelen måtte ændre hele sin strategi, når det gjaldt dig. Ikke fordi han likte dig, ikke fordi han havde noget, men fordi han så noget ved dig, som ikke kunne forklares, og definitivt ikke kunne besejres. Du bar et så mægtigt kald, at det at angribe dig direkte ville have forårsaget mere skade på hans eget rige end at lade dig leve. Så i stedet for at prøve at ødelægge dig direkte, prøvede han at studere dig, forsinke dig, distrahere dig, men ikke eliminere dig. Så hellig er din opgave. Du var mærket for et så højt niveau af guddommelig indvirkning, at selv helvede måtte være forsigtig. Djævelen frygter ikke kirkegængere eller folk, som snakker højt. Han frygter de, som vandrer med vilje, stille og med præcision. Du var en vandrende forstyrrelse af dæmoniske systemer, selv når du ikke vidste det. Din tilstedeværelse forandrede atmosfære. Dine ord brød usynlige lænker. Du var et jordskælv, som vandrede rundt i menneskehud. Og helvede vidste det. Det er derfor så mange mærkelige ting skete i livet dit. Folk, som vendte sig mod dig uden grund. Muligheder, som pludselig blev blokeret. Venskab, som så perfekte ud det ene øjeblikket og knuste det næste. Det var ikke uflaks. Det var åndelig indblanding. Men selv da var det en grænse. Angrebene ville komme nærme, men kunne ikke fuldføres. De ville berøre omgivelserne dine, men ikke sjælen din. Du ville miste ting, men aldrig sindet dit. Det var ikke flaks. Det var guddommelig begrænsning. Og her er den delen, folk går glip af. Din salvelse var for gunstig for lysets rige til, at djævlen ville risikere at gå for langt. Han vidste, at Gud ville gribe ind. Han vidste, at himlen ville sende forstærkninger. Så i stedet prøvede han at holde dig slitten, distraheret og tviholdig. Men selv det fungerede ikke. Nå er du vågen. Nå er du klar over det. Og fiendens plan har smuldret op. Fordi når en udvalgt indser, hvem de egentlig er, kan ikke engang helvede holde dem tilbage. Du var ikke bare beskyttet. Du var bevaret. Fordi dit formål er for værdifuldt til, at noget eller nogen kan ødelægge det. Nummer 4. Du blev beviset på, at skæbnen ikke kan aflyses, bare udsættes. De troede virkelig, at de kunne gøre slut på dig. De troede, at hvis de drog navnet dit gennem gjørme, hvis de pressede dig til bristepunktet, hvis de slidte dig ud med konstant kaos, ville du forsvinde for godt. Det de ikke skyndte, var, at du ikke var bygget på overfladisk styrke. Du var bygget med vilje. Det betyder, at uanset hvor mange gange de slog dig ned,
fortsatte Noe, guddommelige Å, dra dig op igen. Fordi din skæbne ikke er baseret på andres meninger, tidslinjer eller sabotage. Den er kablet ind i din eksistens. De kunne ikke afbryde den. De kunne bare udsætte den. De prøvede alt. De rodede med din mentale helse. De angreb din karakter. De viskede bag ryggen din, smilte dig i ansigtet, mens de i hemmelighed håbede, at du ville kollapse. Og en stund kunne det have set ud, som om planen deres fungerede. Du forblev stille. Du forsvandt. Du følte dig fortabt, men du blev ikke ødelagt. Du blev forædlet. Mens de lå, lærte du. Mens de fejrede din stilhed, lavede du op kraften din på nyt. Tilbageslaget var et oplæg, og forsinkelsen var guddommelig. Når ser de der komme til overfladen stærkere, skarpere og mere fokuseret end nogensinde. Og det tukler med dem, fordi inderst inde ved de, at de ikke bare mislyktes i at stoppe dig. De pressede dig utilsigtet, dybere ind i balance. Du blev netop det, de frygtede. Bevis på, at du ikke kan begrave et kald. At du ikke kan dræbe det gudpustede liv i. Du kom der ikke bare tilbage. Du hævede dig. Og nu sitter de fast og ser det, de prøvede at ødelægge blive ubestridelig. Men her er det værste. De kæmpede aldrig egentlig mod dig. De kæmpede mod det, du bar. En profeti. Et guddommeligt opdrag. En fremtid, som truede løgnene, de levede i. Og når udfolder sandheden se ret foran dem. De ved ikke, om de skal være chokkerte, skamfulde eller redde. For de tabte ikke bare. De bidrog til at skabe den version af dig, som ikke kan stoppes. Nummer 5. Du forvirrede dem, fordi du var både en trussel og et spejl. Du var ikke højlydt. Du prøvede ikke at konkurrere. Du var bare dig selv, vandrede i din sandhed. Gjorde det indre arbejdet, vokste i stilhed. Men selv uden at sige et ord, rystede du folk i kernen. Ikke fordi du angreb dem, men fordi du reflekterede noget, de prøvede hardt at ignorere. Du afslørte gabet mellem, hvem de udgav, se for at være og hvem de faktisk var. Og det gjorde det dig farlig i øjnene deres. Hatet var ikke altid højlydt. Nogle gange kom det i subtile former. Bakvendte komplimenter. Mærkelig spænding. Hemmelig konkurrence. Men roten til det var misundelse, ret og slet. Ikke fordi du havde mere, men fordi du var mere. Mere ærlig, mere åndelig forbundet, mere autentisk. Og den autenticiteten afslørte maskene, de gemte sig bag. Du gjorde dem ukomfortable uden engang at prøve. Og det er derfor, de ikke kunne elske dig ordentligt. Fordi hver gang de så på dig, blev de tvunget til at se, hvad de manglede. Du var et vandrende spejl, som reflekterede den åndelige tomheden, de havde, fyldt med materielle vinder, falsk selvtillid og overfladiske forhold. Du trængte ikke at vise frem noget. Din fred irriterede kaoset deres. Dit formål fremhævede forvirringen deres. Dit lys gjorde skyggene deres umulige at ignorere. Og i stedet for at bruge det ubehag som motivation til at vokse, forvandlede de det til bitterhed. De klarede ikke at forstå dig. Du var for ren til at hate, men for mægtig til at kontrollere. For ydmyg til at skrytte, men for konsekvent til at ignorere. Du spilte ikke spillet, men du fortsatte at rejse dig. Og sandheden er, at det rev dem op, fordi de inderst inde vidste, at du var ægte. Du snakkede ikke bare om Gud. Du vandrede med ham. Og det niveauet af sandhed dømmer folk, som har bygget livene sine på illusioner. Du prøvede ikke at være deres fiende. Men din eksistens gjorde undskyldningene deres ugyldige. Og når folk ikke kan dæmpe lyset dit, vil de enten løbe fra det, eller prøve at knuse pæren. Men ingenting af det fungerede, fordi du ikke bare var en refleksion af, hvad de kunne være. Du var påmindelsen om, hvad de valgte at ikke blive. Nummer 6. Du blev sendt for at være udgangen. Men de valgte sine lænker. Du var ikke bare en person. De fik en chance gennem dig. En chance til at vokse, til at helbrede, til at bryde ud af generationscykluser, de sværgede, at de var lei af. Men da tiden kom, gik de ikke gennem døren, du repræsenterede. De smalt den igen. Ikke fordi de ikke så din værdi, men fordi sandheden, du bar på, gjorde dem ukomfortable. Du kom med lys, og lys afslører alt folk jobber hardt for at holde skjult.
Du var svaret på stille bønner, de glemte, at de til og med hviskede. Du var øjeblikket med guddommelig afbrud, som kunne have forandret alt. Men da du dukkede op, anerkendte de dig ikke som en velsignelse. Du kom ikke i den form, de forventede. Du bar ikke med dysfunktionen deres. Du lod dem ikke forblive små. Du udfordrede undskyldningerne deres, knuste deres falske fortællinger og holdt op et spejl for alt de trængte at konfrontere. Og for det kaldte de dig problemet. Sandheden er, at ikke alle egentlig ønsker frihed. Nogle mennesker er så vant til smerten, siden at de har kommet hjem. Trældom bliver behagelig, når det er alt, nogen har vidst. Du kom og tilbød helbredelse, vækst og opløftelse. Men de var ikke klar til at give op traumet, som fik dem til at føle sig vigtige. Du kom og tilbød ubetinget kærlighed, og de vred den, dyttede den bort og projicerede sårene sine på dig. De afviste dig ikke. De afviste det, du udløste i dem. Du fik dem til at føle sig set på måder, de ikke var klar for. Nå, sitter de i det samme rotet, gentager de samme cyklusene, fortsat hjemsøgt af muligheden, de gik glip af. De mistede den ene person, som kunne have hjulpet dem ud. Og ikke fordi du mislyktes, men fordi de valgte sine kendte lænker frem for et ukendt gennembrud. Du blev sendt for at være udgangen. Men de elskede fængslet mere end prisen for frihed. Og nå lever de med den tunge sandheden. De korsfæstede kuren. Nummer 7. De skyndte ikke, at de konspirerede mod sin egen forløsning. De troede, de vandt, da de snakkede om dig bag ryggen din. Da de løj i dit navn. Da de prøvede at vende andre mod dig. Men det, de ikke vidste, er, at ved at målrette dig, førte de krig mod sit eget gennembrud. Du var ikke bare nogen, som passer det gennem livet deres. Du var strategisk placeret, sendt for at gribe ind, dække og hjælpe dem med at låse op niveauer i sin egen skæbne, de ikke engang vidste, at de havde tilgang til. Men de kunne ikke se forbi egoet, jalousien eller usikkerheden sin. Og i forsøget på at tage dig ned, saboterede de sin egen åndelige livslinje. Du var den, som ville have stået i gabet for dem. Du var den, som så deres knusthed, og likevel valgte at elske dem, støtte dem og tale liv over dem. Du kendte traumet deres. Du følte smerten deres. Du var tålmodig med dysfunktionen deres. Du prøvede til og med at bære en vægt, som ikke var din. Likevel snudede de sig og gjorde dig til skurken i en historie, der du var den eneste, som prøvede at hjælpe. De forrådte ikke bare en ven. De forrådte et guddommeligt dække. For enten de vidste det eller ikke, holdt bønnene dine døre åbne. Din tilstedeværelse ændrede åndelige atmosfærer i deres favør. Du kæmpede kamper, de ikke engang vidste, at de var i. Men svigt har konsekvenser, åndelige. Det de kastede mod dig kom tilbage, men tyngre. For når du sigter mod at ødelægge nogen, Gud har tildelt dig, bevæger du dig ikke bare i ondskab. Du bevæger dig i oprør mod himmelens orden. Nå lever de i ettervirkningene. Ting smuldrer op, freden er borte, dørene er lukket. Selve smerten, de ønskede, at du skulle føle, sitter nå i deres eget fang. Ikke fordi du ønskede det for dem, men fordi de inviterede det ved åkudde og velsignelsen, som blev sendt for at løfte dem højere. De konspirerede ikke mod en person. De konspirerede mod sin egen forløsning, og det er et tab, ingen undskyldning kan gøre om. Nummer 8. De, som hånede smerten din, kvæles nå af sin egen tavshed. Da du gik gennem de mørkeste perioder i livet dit, tilbød de ikke hjælp. De tilbød underholdning. De så på kampen din, som om det var et show. Tårerne dine var punchlinen. Smerten din blev gruppechatmateriale. Nogle af dem opførte sig, som om de brydede sig. Men glisende bag ryggen din fortalte sandheden. Du var målet for vitser, sladder og lavmældt fejring, fordi inderst inde fik faldet dit dem til å. Føle sig bedre med sin egen tomhed. De var ikke bare vidne til smerten din. De nærede sig af den. Men Gud bommer ikke. Han så alt. Hvert stille svigt, hvert passivt aggressivt stik, hver falske indchecking. Det var egentlig bare en måde at måle, hvor lavt du havde faldt. Og mens du satte i stilhed og kæmpede for livet dit, var de optaget med at lægge fornærmelse til skade. De troede, du var færdig.
De troede kampen din betød, at du aldrig ville rejse dig igen. Men de misforstod, hvem de hånede, for nå har rollene blivet snud og ikke stille. Du kom ikke bare tilbage. Du kom tilbage glødende, voksne og varsom, og pludselig forsvandt stemmene deres. De samme, som lå højest, finder ikke ordene. Ikke fordi de er modne, men fordi skyldfølelsen har grebet tak i halsen deres. De kan ikke engang nævne navnet dit uden og huske, hvordan de spildte dig, hvordan de nød lidelsen din. Og nå er successen din, et spejl, de ikke kan undgå. Tavsheden deres plejede at føles som afvisning. Nå føles det som anger. Den pinlige spændingen, det er ikke forvirring. Det er skam. Og den er højlydt. De er ikke stille, fordi de er uforstyrret. De er stille, fordi du minder dem om karakteren deres, eller mangelen på den. De kan ikke klappe for dig, kan ikke gratulere dig, kan ikke støtte dig, fordi det ville betyde og indrømme, at de tog fejl. Og stoltheden deres kvæler dem hardere, end livet nogen gang kunne. Tavsheden deres er ikke længere magt. For sin straf, og de fortjente den. Nummer 9, du var testen, de strøg på. Og nu bruger Gud dig som eksempel. Du var ikke bare nogen, som gik gennem livet deres. Du var en guddommelig test. En nøje timet mulighed forklædt som en vanlig person. Gud sendte dig ikke for underholdning, ikke for drama, men for at se, hvordan de ville håndtere nogen, som bar hans nærvær i ægte form. Ikke med titler, ikke med ego, men med renhed, dømmekraft og en salvelse, som ikke kunne forfalskes. Du kom ind i livet deres indhyllet i ydmyghed. Men du bar himmelens vægt, og måden de behandlede dig på afslørte vej, som var skjult i dem. De strøg ikke bare på testen. De strøg højt, offentligt og uden anger. De havde en chance til at hædre dig, dække dig, støtte dig, eller bare elske dig. Men i stedet fornedrede de dig, udnyttede det, prøvede at konkurrere, hånede det, de ikke forstod. De troede, de afviste nogen vanlig, nogen, som var let at erstatte. Men de afviste faktisk netop det, de hævder at bede om, et møde med det guddommelige. Folk ved ikke altid, når de bliver testet. Det er hele pointet. Gud tester ikke karakteren, når det er let. Han tester den, når det er ubelejligt. Og i stedet for at leve op til anledningen, afslørte de sig selv. Løgnene kom frem. Jalousien sivede igennem. Sviget var ikke bare en fejl. Det var en åbenbaring. Og Gud så alt. Nå, ser de på fra sidelinjen, fastlåst på samme sted, som de var, før du kom ind i livet deres. Bare nå med den stærke bevidstheden om, at de gik glip af noget sjældent. Og Gud, i sin guddommelige retfærdighedssans, bruger din opstigning som lærdom. Han gør din opstigning offentlig, din vækst ubestridelig, din glød uforglemmelig. Ikke for at bøje se, men for at lære. Du er beviset på, hvad som sker, når nogen håndterer guddommelig gunst rigtigt. Og de er beviset på, hvad som sker, når de håndterer den fejl. Du var deres test, og de strøg. Men nå er livet dit eksemplet. Og hver velsignelse, som udfolder sig herfra, er en påmindelse om, at Gud tager, hvordan mennesker behandler hans udvalgte vældig personligt. Nummer 10. Din tilstedeværelse afslørte deres dæmoner. Det er derfor, de måtte flygte. Du gjorde dem ingenting. I hvert fald ikke på overfladen. Du var snil, respektfuld, til og med stille til tider. Men i det øjeblikket, du kom ind i rummet deres, forandrede noget sig. Ikke fordi du var højlydt eller konfronterende, men fordi din ånd var vægt. Ægte, åndelig vægt. Den typen, som ikke bare går ind i et rum. Den rester det. Du trængte ikke at råbe ud nogen eller afsløre nogens hemmeligheder. Din tilstedeværelse gjorde alt af sig selv. De kunne ikke forklare, hvorfor det at være i nærheden af dig gjorde dem ukomfortable. Men det ubehag havde ingenting med dine handlinger at gøre. Det havde alt at gøre med din frekvens. Dit lys irriterede dæmonerne, de nægtede at konfrontere. Din ærlighed gned mod løgnene, de levede i. Din fred forstyrrede kaoset, de i hemmelighed var afhængige af. Du kom ikke for at ødelægge dem, men at være i nærheden af der fik maskene deres til at glippe. Og for nogen føltes det som krig. Folk siger, at du var for myge, opførte dig bedre end andre, eller forandrede dig efter helbredelse. Men det er bare projektion. Det de egentlig mente var, jeg kan ikke gemme mig foran dig, fordi
Væksten din mindede dem om stagnationen deres. Helbredelsen din reflekterede undgåelsen deres. Og autenticiteten din fik præstationerne deres til se åbenbare ud. Så de distancerede sig, ikke for beskytte freden sin, men for undgå den indre krigen lyset dit udløste. Ironien er, at de troede du var den giftige. Men sandheden er, at de ikke tålte blive set uden skyggene sine. Du angreb dem ikke. Du aktiverede et spejl. Og når folk ikke er klar til at se på sig selv, klandrer de den, som holdt refleksionen. De flygtede ikke, fordi du var skadelig. De flygtede, fordi dæmonerne deres ikke kunne puste i nærheden af nogen, som udstråler sandhed. Og i stedet for at indrømme, at de ikke var klar til at udvikle sig, drog de og klandrede dig for afsløringen. Men inderst inde ved de sandheden. Din tilstedeværelse skadede dem ikke. Den overbeviste dem. Og overbevisning er ubehagelig, når du er forpligtet til at give med dig. Nummer 11. Selv djævelen vidste, at du havde en frist på lidelsen din. Det er en grund til, at alt føltes, som om det crashede på en gang. Presset, svigget, isolationen, den åndelige krigen, som kom ud af ingenting og ikke gav dig. Det var ikke tilfældigt. Det var ikke, fordi du gjorde noget galt. Det var, fordi gennembruddet dit var nærmere, end det nogen gang havde været. Og helvede vidste det. Fienden går ikke efter folk, som ikke er en trussel. Han kaster ikke bort tid på at angribe det, som allerede er tabt. Men du var på kanten af et guddommeligt skifte og det skræmmende mørket. Du havde en frist på lidelsen din, en guddommelig udløbsdato. Og da den begyndte at nærme sig, prøvede alt at knække dig. Kaoset blev højere. Forvirringen øgte. Mennesker, du elskede, blev kaldet. Muligheder forsvandt. Din mentale og emotionelle styrke blev testet på måder, som fik dig til at stille spørgsmål ved alt, inkluderet din tro. Men det var ikke straf. Det var den sidste strækning. Det var beviset på, at du nærmede dig befrielse. Djævelen angreb dig ikke, fordi du mislyktes. Han angreb, fordi du næsten var ude af cyklusen, ude af smerten, ude af mønstrene, som holdt dig fast. Han kunne føle skiftet i ånden, når panikken satte ind, for når du først havde trådt ud, når du var helt helbredet, når du havde anerkendt din autoritet, ville han miste tilgangen for godt. Og han vidste det. Det er derfor, den sidste delen gjorde det mest vondt. Det er derfor, angrebene føltes personlige, for det gjorde de. Du overlevede ikke bare længere. Du udviklede dig. Du tryglede ikke om fred. Du blev fred. Og det var da helvede begyndte at kaste sine sidste skud. Ikke for at stoppe dig, men for at forsinke dig, i håb om, at du ville give op, før du krydsede over. Men det gjorde du ikke. Du holdt ud. Du fortsatte. Og nu er du et levende bevis på, at lidelse kan vare en nat. Men det har en frist. Og fienden kan ikke gøre noget med det, når himmelen siger, at tiden er ude. Nummer 12. De angrer på, at de sårede dig, for nu ser de, at Gud så på hele tiden. De troede virkelig, at de slap under med det. Løgnene, manipulationen, den passive aggressionen, svigget de udførte sig tilfældigt, mens de lot, som de var uskyldige. For dem var det bare nok et spil med kontrol, magt og ego. De troede ingen så sværte kampagnerne, skyldfølelsene, de emotionelle spillene, som blev spillet bag lukkede døre. Men det de ikke tog hensyn til, var at Gud var i rummet og aldrig forlod det. Den samme Gud, som kender hvert hårstrå på hovedet dit, som samler hver tåre du gråt som dyrebare juveler, tog notater, ikke bare så på, men registrer det. Hvert ord de sagde i hemmelighed, hver plan de lagde i skyggene, hvert falske smil de havde, mens de håbede på din undergang. Det var aldrig skjult for ham. Mens de hånede dig, bygde himmelen en sak. Og nu har konsekvenserne kommet. Ikke som tilfældigheder, ikke som karma, men som guddommelig korrigering. Og den korrigeringen træffer anderledes, fordi den er personlig for Gud, når hans udvalgte bliver mishandlet. Han hævner ikke bare, han underviser. Når lever de i resultaterne af sin egen opførsel. Og det er ubestrideligt. Døre lukkes, freden er borte, forhold falder fra hverandre. Og det værste er, at de kan spore det tilbage til dig, til øjeblikket de mishåndterede det himmelen sendte. Til tiden, de så at nogen Gud havde givet dem i opgave at velsigne dem.
Når angrer de, ikke bare på grund af det, de mistede, men fordi de kan føle dommen. Det er ingen vej at gemme sig for den. Ingen vej at undslippe den. De samme menneskene, som engang lå af lidelsen din, bliver nå ydmyget af sine egne. Og den stilheden hører du. Det er ikke fred. Det er vægten af overbevisning, skyldfølelse, erkendelsen af, at Gud ikke bare så på. Han beholdt kvitteringene. Dette handler ikke om hævn. Det handler ikke om gengældelse. Det handler om retfærdighed. Gud viser dem, at det skade hans udvalgte kommer med en kostnad. Og prisen betales ikke i et øjeblik. Den betales ved at se dig rejse dig, mens de falder under vægten af sine egne afgørelser. Nummer 13. De mistede dig ikke bare. De mistede tilgangen til sit eget gennembrud. De troede, at det at gå væk fra dig bare var nok et træk, bare nok et valg i spillet. De troede, det ville være enkelt at erstatte dig, som om du var helt vanlig, som om rollen, du spilte i livet deres, kunne fyldes af hvem som helst. Det, de ikke skønte, var, at du ikke bare var en person. Du var en portal, en vandrende forbindelse til næste niveau. Din tilstedeværelse kom med gunst, visdom og samordning. Men de håndterede det fejl, koblet sig fra dig, og ved at gøre det kuttet, de uvidende sin egen åndelige fremdrift. Du var broen deres. Gud sendte dig ind i livet deres, ikke bare for at velsigne dem, men for at fremme dem. Dørene, de bagom. Du holdt nøglen, freden, de længtede efter. Du bar den i din ånd. Strategierne, indsigten, beskyttelsen. De havde tilgang til alt dette gennem et forhold til dig. Men i stedet for at anerkende den guddommelige indretning, behandlede de dig som et springbræt. De gik sin vej og troede, de steg op i niveau. Men i sandhed faldt de tilbage i cykluser, de troede, de allerede havde vokst fra. Nå, ser de alle rundt dig rejse sig. Ikke fordi du prøver at sløve dem, men fordi guddommelig orden er på færde. Den samme salvelsen, de troede ikke var noget problem, er den samme, som bryder barrierer for andre, som behandler den med ære. Og det er det, som sviger mest. Se menneskene, de antog var under dem, nå svæve i fred, succes og højde. Alt fordi de får blive knyttet til dig med respekt. Det er ikke jalousi, de har at gøre med. Det er stikket af guddommelig belønning. Gud, som viser dem i sandtid, hvad de har forspildt. Ikke for at såre dem, men for at lære dem. Fordi, når du mister nogen, er det himlen, som har til hensigt at løfte dig. Det er ikke bare personligt, det er åndeligt. Du mister ikke bare et forhold, du mister et rige. Og nu sitter de fast og ser det næste niveauet gå ret forbi dem, med ansigtet, de engang viste mangel på respekt for. Nummer 14. Historien, din er et bevis på, at guddommelig gunst ikke trænger bekræftelse. Den fremkalder anger i sig selv. Du bad aldrig om anerkendelse. Du kæmpede ikke for bekræftelse. Du var ikke op i nogens ansigt og prøvede at overbevise dem om din værdi. Du forblev bare trofast, gjorde arbejdet i stilhed, helbredet privat og vandrede trofast i dit kald, selv når ingen klappede. Og nu ser de samme menneskene, som ignorerede dig, tvilte på dig og til og med prøvede at ødelægge navnet dit dig skinne, med en glød, de ikke kan berøre, forklare eller stoppe. Det er guddommelig gunst. Den krangler ikke. Den råber ikke. Det bare dukker op og forandrer hele atmosfæren. Kraften i historien din er, at den beviser, at gunst ikke trænger nogens tilladelse for at virke. Den er ikke baseret på popularitet, godkending eller offentlig applaus. Den er forankret i himmelens støtte. Og den slags gunst forvirrer folk, specielt de, som troede, de havde myndighed til at blokere dig. De antog, at tavsheden deres ville bringe dig til tavshed. De troede, at hvis de distancerede sig, ville det fratage dig din indflydelse. Men det de ikke vidste, er, at din ophøjelse ikke var knyttet til dem. Den var knyttet til lydighed. Du fortsatte at møde op, selv med et knust hjerte. Du fortsatte at sy selv, når du ikke havde noget igen. Du fortsatte at bede selv, når din egen tro hang i en tynd tråd. Nu har rollene snud. Du trængte ikke at gengælde eller afsløre nogen. Gud gjorde det for dig strategisk, stille og kraftfuldt. Et gennembrud om gangen. En velsignelse efter den andre.
Og med hvert træk, han gør i livet dit, rammer angeren dem hardere. Ikke fordi du fryder dig, men fordi de indser for sent, hvem du egentlig var. De lå. De tvilte. De affejede dig. Men gunst har en mærkelig måde at få folk til at huske på. Og din er den typen selv, helvede respekterer. Ikke fordi du er perfekt, men fordi du er målrettet. Du bærer noget evigt. Og nå kan de ikke undgå det. Livet dit er højlydt nå. Og ikke fra munden din, men fra din ophøjelse. Det er den typen udtalelse, ingen hater kan stilne. Alt de prøvede at gøre for at knække dig, afslørte bare, hvor ubrydelig du egentlig var. Løgnene, svigget, hånen. Alt slog tilbage, og ikke af din hånd, men af guddommelig orden. Mens de var optaget med at prøve at begrave dig, plantede Gud dig. Og nå blomstrer du i en sæson, de aldrig troede du ville overleve. Du var velsignelsen, de afviste, udgangen, de ignorerede, livlinen, de kuttede af, og nå lever de i anger over en afgørelse, de ikke kan angre. Det, de ikke forstod, var, at du ikke kæmpede for bekræftelse. Du gik i et opdrag. Du prøvede ikke at bevise noget. Du legemliggjorde et formål. Og når nogen misforstår det guddommelige formålet, er det altid en kostnad. Din historie er bevis på, at Gud ser på alt. Han så dine stille tårer, dine private bønner, din stille styrke, og nå svarer han, ikke med smålig hævn, men med ubestridelig ophøjelse. Du har blidt budskabet. Du har blidt spejlet. Du har blidt selve beviset på, at gunst ikke kan forfalskes, saboteres eller bringes til tavshed. De mistede ikke bare en person, de mistede tilgangen til skæbnen. Og nu sitter de fast og ser på, at Gud dækker et bord for dig i fuld oversigt. Din glød helbreder dig ikke bare, den hjemsøger dem. Ikke af træs, men af guddommelig korrigering. Fordi når himlen sender nogen ind i livet dit, og du vælger at forråde dem, mister du ikke bare forholdet, du mister gunsten, som fulgte med det. Lad dem snakke. Lad dem se på. Lad dem sitte i stilhed. Fordi dette er dit øjeblik. Ikke for at modbevise dem, men for at leve i alt, som altid var dit. Du trænger ikke hævn. Du trænger ikke en afslutning. Du trænger ikke engang undskyldningen deres. Du har allerede vundet. Hvis denne meldingen traf dig, ikke hold den for dig selv. Bare tryk på abonner-knappen og bliv med i et fællesskab, som ser det usynlige og snakker sandt, som andre ikke vil. Tryk på like-knappen, for lad os få vide, at dette resonerede med rejsen din. Og like igen en kommentar nedenfor. Vi vil høre, hvordan historien din stemmer overens, for du er ikke alene om dette. Og vigtigst af alt, del denne videoen med nogen, som trænger den guddommelige påmindelsen om, at de ikke er gale, ikke ødelagte og definitivt ikke glemt. Nogen derude er midt i testen sin, og din del kan være livlinen, de har ventet på. Vi vokser, vi gløder, og vi vandrer i guddommelig ild sammen. Så bliv med os, for det, som kommer etterpå, det kommer til at blåse dig af gårde. Gud velsigne dig.